Mikkel, du er en ung fyr, solgt til FC København for mange millioner kroner. Og så kommer du til byen i en down-periode, kan jeg vist godt sige. Og præsterer så måske heller ikke helt, som folk havde forventet i hvert fald. Hvordan har du oplevet den seneste tid i FCK? Jamen, jeg vil sige, det har været, været vildt hektisk. I hvert fald starten her, hvor man ikke lige får de resultater, man har brug for, og heller ikke selv synes, man spiller på det niveau, man skal spille på. Så det har det været frustrerende. Men jeg synes, at der er tegning på, at det nok skal blive bedre. Både for mig selv og for holdet. Jeg synes, i går ser man det, som jeg synes, man har været vant til at se fra FCK. Og synes, det er vildt, at vi kun vinder med et mål. Det er nok det eneste, der lige er sat på i kampen, vil jeg selv sige. I bliver så nok også snydt for et enkelt. Jeg tror ikke, der var offside, men det vender vi tilbage til senere i dag. Hvordan, hvis jeg skal lokke dig til at sige lidt mere om, hvordan du har oplevet din egen præstation, og hvordan du har gjort det og faldet til osv.? Jamen, det er klart, det var måske ikke helt meningen, at jeg skulle have spillet i foråret. Det var ikke det, der var planen til at starte med, men det blev sådan, og det er jeg glad for den dag i dag, at det var sådan. Fordi det har ligesom gjort, at jeg har fået vendet mig til det hele, og ligesom fået det hele under huden. Og også mærke, at der er et langt, langt større pres herovre, end der er i Aalborg. Så jeg synes der har været nogle dyre lærepenge i foråret, men jeg synes, de begynder at blive godt givet ud nu, og synes, der begynder at blive mere styr på det. Så jeg synes, det pilen peger fremad, selvom det var lidt hårdt i starten. Nu kommer der så en af de her landskampspauser, som der nogle gange kan være behov for, men hvor luften også går sådan lidt af ballonen, hvis man ikke er afsted. Men I kommer afsted med en sejr til den her pause. Hvor vigtigt er det? Ja, det er enormt vigtigt. Det er super dejligt, at vi har 2 uger nu, hvor vi ligesom føler, at den sidste kamp, vi spillede, er på et niveau, vi sagtens kan være bekendt. Og som jeg sagde før, det eneste, vi skal være utilfredse med, det er, at vi ikke vinder større. Så det er virkelig vigtigt, at vi får en sejr til landsholdspausen. Og til dem, der jeg synes, du ikke skal stå og grine i de her alvorlige stunder, så er der altså nogen op, der laver ballade. Så yes. Og nu bliver jeg også hyldet en lille smule ud af den. Nu kravlede et step op af stillingen i går. Er det den stil, altså bortset fra det, vi så defensivt, som vi kommer til at se i de kommende kampe efter pausen? Ja, det er ret overbevist om. Jeg synes, at ligesom alle har ligesom indset, at nu kan det ikke nytte noget at blive ved bare at snakke. Nu bliver vi nødt til at handle, og det synes jeg alle gjorde i går. Alle mand lige fra Kalle til Camille. Så det var fedt at se, både fra bænken og fedt at være en del af inde på banen. Så det er ret overbevist om, at det er det hold, vi kommer til at se resten af sæsonen. Og for dig selv, hvad for en følelse går du ind til resten af sæsonen med her efter pausen? Jeg har en god følelse i maven. Det er klart, at nu har jeg fået Camille ind, der er sindssygt god til at hjælpe. Har lært af det. Dog jeg også havde med noget erfaring, der kan rette på os unge spillere og sige, hvad vi skal gøre i de forskellige situationer. Det er enormt lærerigt og super godt for os. Så jeg er rigtig fortrøstningsfuld for resten af sæsonen. Du bruger Camille meget? Ja, det synes jeg. Han er super dygtig til ligesom at lære fra sig, så det er enormt dejligt. God ven med det. Tak for det.